Jo, men jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg synes jo, at vi står med nogle store udfordringer, men der er jo også, vi kan jo rykke på at lave nogle forandringer nu. Jeg tænker, at vi alle at vi skal jo alle firmaer og borgere overveje, hvad de skal gøre nu omkring energiforsyning. Det er jo blevet en del af vores alles hverdag. Så derfor kan vi sammen også løse det her, hvis vi får sat gang i det. Lige midt her i Svendborg Kommunes klimauge har jeg fornøjelsen af at byde velkommen her ved morgenbordet til formand for Teknik- og Miljøudvalget, Jesper Kiel. Velkommen til. Jo tak, morgen. Der var for nylig sådan en god nyhedersdag, verdens bedste nyheder, hvor man havde samlet nogle af de bedste nyheder fra verden og fra nogle af de steder fra ulandsbistand for at sige, jamen, altså det hele er ikke kun en klagesang. Der er også steder, hvor det faktisk går rigtig godt. Jeg tænker, skulle vi ikke starte sådan, bare i forhold til klimaet? Jo, men jeg tænker, i går der vedtog vi vores klimahandlingsplan, og det er jo det, der skal sætte rammerne for, hvordan vi lykkes med både at sikre os imod klimaforandringerne, der kommer, og så at vi også kommer i mål med at gøre noget for, at klimaet ikke ændrer sig. Du er en af dem, der i mange år har været en del af klimakampen. Du må også opleve, selvom det er på en trist baggrund, at vinden blæser din og jeres vej nu. Mm. Jamen helt sikkert, det er jo klart, at det er jo virkelig alt er i fokus omkring, kan man sige, vores opvarmning af huse og forbrug af energi og sådan noget. Det er det, klima handler om, og vi skal have det her nedbragt og få sparet mest muligt. Da der var konstituering i kommunalbestyrelsen, som hed byrådet, jeg tror, der man havde konstitueringen, der endte du jo med at få formandsposten for Teknik- og Miljøudvalget. Jeg ved, det var noget, du var rigtig glad for og rigtig stolt af. Og nu arbejdede jo så i gang. Mm. Et er selvfølgelig at være idealistisk, men det er jo også det politiske håndværk, tingene skal kunne lade sig gøre. Mm. Hvordan har du det med det? Hvordan er det? Jo, men jeg synes, det er rigtig spændende. Jeg synes jo, at vi står med nogle store udfordringer, men der er jo også, vi kan jo rykke på at lave nogle forandringer nu. Jeg tænker, at vi alle at vi skal jo alle firmaer og borgere overveje, hvad de skal gøre nu omkring energiforsyning. Det er jo blevet en del af vores alles hverdag. Så derfor kan vi sammen også løse det her, hvis vi får sat gang i det. Der er dem, der siger, at det er nok ikke så meget møntet på lokalpolitikere, måske mere på lands- og europapolitikere, det her med, at klimaet bare er noget, man siger til valg, men det egentlig ikke stikker så dybt. Der var dem, der ville sige, at i går der stod jo så en prøve på, hvor vigtig klimakampen er, da man besluttede at sælge kraftvarmeværket til Svendborg Fjernvarme, selvom det egentlig var besluttet, at det skulle lukke ned om et års tid. Som Bo Hansen har udtalt, at man vægtede altså forsyningssikkerheden over klimakampen. Ja, det var et mega dilemma, fordi altså, tidligere på dagsordenen, der havde vi vedtaget en klimahandlingsplan, hvor det står sort på hvidt, at kan man sige, at vi skal have lukket Svendborg kraftvarmeværk, fordi det er en del af vores rigtig store CO2-udleder, fordi halvdelen det, der bliver brændt af, kommer jo fra noget fossil, det er plastik, det er noget andet, som kommer fra har fossil baggrund. Så derfor skal vi have det lukket ned, hvis vi skal komme i mål. Det er et af de helt store CO2-udledere. Så derfor var det mega dilemma så at sige, nu udskyder vi den dato. Men vi står også i den situation, at Svendborg Fjernvarme er jo løbet ind i, at der både er stigende elpriser og stigende gaspriser, og det er de to forsyningsarter, de lige medbart har at stille med i stedet for, og det er pludselig blevet voldsomt meget dyre, så bliver det svært at udvide fjernvarmen, som skal også være en del af løsningen. Så måske kan det bane vejen for, at vi ruller fjernvarmen hurtigere ud, og der så er en god plan for, at der er en varmepumpe, og der er solceller og vindmøller, som kan sikre billig strøm, til når Svendborg Kraftvarme lukker. Det er vi jo ikke klar med lige til næste år ellers. Men selvom det selvfølgelig er sat på spidsen, når vi bor i et koldt land, hvor vi er nødt til at have varme om vinteren, så er det vel egentlig en meget god indikator for den tid, vi går i møde, hvor der er de her dilemmaer og de her snakke, vi skal have med hinanden, med hvad må det koste med klimaomstillingen? Mm. Men altså, sådan helt konkret, kan man sige, så står vi jo det problem, at vi ikke har tilstrækkeligt meget vedvarende energi til at vi kan varme vores huse op med varmepumper eller store varmepumper til fjernvarme. Så derfor kan man sige, så er vi lidt tvunget til at bruge nogle andre energikilder. Der kan man sige, der er naturgassen, som er det, vi normalt har brugt. Altså Svendborg Fjernvarme har nogle gasmotorer, og som også tjener gode penge, når der er høje elpriser. Men man kan sige, at Svendborg Kraftvarmeværk kan på noget tidspunkt jo bedre løbe rundt, fordi at man kan sælge el. Så det er også en del af løsningen lige nu og her, fordi det er klart, at Putin han har sat en dagsorden, vi ikke lige havde planlagt med. Og vi skal lige præcis tale om varmekilderne, fordi der er en masse spændende nye idéer. Nu er det ikke kun fjernvarme, man taler om, men altså også andre muligheder med at lave sådan nogle varmenet rundt omkring i de mindre landsbyer osv. Det skal vi tale om lige efter Lucas Graham. Her til morgen er økende besøg i studiet. Det er formand for Teknik- og Miljøudvalget i Svendborg Kommune, Jesper Kiel. Og det er jo lige her midt i din uge, i klimaugen. Mm.
Noget af det, vi kommer til at tale meget mere til morgen, det er jo opvarmning af vores boliger. Her på Sydfyn, der er der jo en del, der heldig af fjernvarmen, men der er også stadig rigtig mange på naturgas. Og så er der jo alle de her mindre landsbysamfund, hvor der altså ikke lige er et fjernvarmerør, der går ud, og hvor det kræver mere end en stor indsats for at få det til at ske. Hvilke tanker gør du og I omkring at få løst det her? Jamen det er et af vores helt store opgaver. Altså vi har jo den højeste andel af naturgas i husstandene på Fyn, 38%, og det er rigtig mange. Det er både Svendborg by og også udenfor. Og vi har nogle fjernvarmeværker lokale, som ikke bare kan levere mere, har ikke mere fjernvarme bare at dele ud af. Vi skal ikke bare trække rør, vi skal også producere mere varme. Så der skal jo lægges en plan for det, og der er ingen tvivl om, der er nogle steder, hvor fjernvarme ikke når ud. Og det kan være, det kunne være Lundborg, det kunne være Turø, som måske er tvivlsom, om der kommer fjernvarme frem. Der skal man overveje nogle andre løsninger, og der er en af løsningerne, der kunne være, som jeg synes, man skulle overveje, det er noget, der hedder termonet. Det er sådan et fælles jordvarmeanlæg, som er meget nemmere at etablere. Det er nogle relativt tynde rør, der skal lægges ud, som er uisoleret. Og så sidder, kan man se, om der er en varmepumpe, altså, som tager varme fra vandet, og så ind til radiatoren, og leder det tilbage til kan man sige, til den jordvarmeanlæg, man har lavet. Men lige nu står meget jo stille, fordi alle lige holder vejret og tænker, kunne man komme på fjernvarmen? Jeg ved, du har været til sådan en del møder omkring, der du siger, at de er altid rigtig velbesøgte. Ja. Det er det, som alle gerne vil vide, ikke også? Og alle vil jo svært vide, at de kunne få det til næste år, ikke også? Måske når deres fastprisaftale på naturgassen udløber, ikke også? Og der tror jeg bare, det er vigtigt, at Svendborg Kommune, vi kommer med en plan, altså en plan for, hvad var det realistiske scenarie. Det er jo bare ikke os, der laver fjernvarme. Vi kan ikke tvinge nogen til at lave fjernvarme. Vi kan ikke tvinge nogen til at komme på fjernvarme. Så derfor er det jo fjernvarmeselskaberne i Stenstrup, Skårup og Svendborg, der skal byde ind på, hvad mener de er realistisk. Og der tror jeg, mange af vores borgere, de vil gerne vide, altså er det om 1 år, 2 år, 3 år, 4, 5 år. Og det er klart, jo længere ud i fremtiden det er, jo mere vil man nok overveje, om man så ikke skal skifte til en varmepumpe. Og det bliver jo også løsningen nogle steder. Men nogle steder, der vil en fælles løsning nok være bedre, end alle skal have hver deres varmepumpe. Og jeg tænker, det vil også noget af det svære ved jeres job som politiker på det her område, det her med, at udviklingen også går så hurtigt. Altså nu kom du her til morgen og fortalte om termonet, det har jeg aldrig hørt om før, ikke? Så det vil også noget med, fordi når man altså, træffer et valg, så er det ikke noget, der lige bliver skiftet i morgen. Det er der ingen tvivl om. Det er jo store investeringer også, og derfor er det også store beslutninger, og som vi kan hjælpe det på vej, og det er jo en af de ting, vi vil gøre omkring energifællesskaber. Det er jo der, hvor man kan, for eksempel omkring en landsby, kan vi sige, skal vi have termonet, altså et fælles varmesystem, og så måske have nogle solceller, måske nogen, der sidder på nogle af tagene, måske på et fabrikstag, og måske på skolens tag, men hvor vi så kan købe strøm på tværs af hinanden. Det er nogle nye muligheder, der er blevet skabt lovgivningsmæssigt, og som vi skal prøve at lave et pilotprojekt omkring, sådan så at man kan prøve det af lokalt. Det tror jeg bliver løsningen de steder, hvor der ikke bare kommer en stor løsning, der kommer ikke et stort fjernvarmerør, eller kommer nogen og løser det. Så derfor skal vi også finde nogle lokale løsninger, og som faktisk også i forhold til vores elnet er bedre, at vi også har noget af produktionen der, hvor den skal bruges. Og som du hører Jesper fortælle, så er der altså jo masser af muligheder. Det er bare et spørgsmål om at få valgt den rigtige. Og der er faktisk en masse gode nyheder i den her uge på Klimafonden. Dem ser vi nærmere på lige om et øjeblik. Inden der er der mere den gode morgenmusik. Her er det Mø sammen med Major Lazer og Snake. Det her er Lean On. Den er 16 minutter over 9. Her til morgen har jeg besøg i studiet af Jesper Kiel, der er formand for Teknik- og Miljøudvalget lige her midt i Svendborg Kommunes klimauge. Og det er jo nemt at blive, om ikke klimaangst, så i hvert fald være bekymret for fremtiden. Der er nok af sorte skyer. Så jeg tænkte, jeg også lige skulle kigge på gode nyheder. For eksempel den anden, i år morgen, der åbner en 1200 kvadratmeter stor Aldi-forretning i Forborg med solceller på hele taget. Og det kan godt være, at det er meget lidt forholdsfuldt, men jeg havde ikke forestillet mig, at Aldi skulle være nogle af frontløberne. Det viser vel meget godt det her med, at alle begynder at komme med nu. I hvert fald rigtig mange. Jeg er ingen tvivl om, dem, der har solceller, de er rigtig glade for det i den her tid, fordi at elpriserne er steget så meget. Og det er jo det, som vi skal have fokus på. Så er der så bare det, for eksempel vil der være måske, altså Aldi har nok et stort konstant forbrug, men der vil være nogle, for eksempel virksomheder, som har lukket hele sommerferien, som kan sige, hvor der bare er nogle solceller på et tag, som ingen har glæde af. Det er der, hvor energifællesskaber kunne lokalområdet købe den strøm til en fast billig pris. Og det er det, man, vi også skal have skabt rammerne omkring i energifællesskaber. Og det, jeg hører dig sige, er også, at måden, vi skal gøre det her på, det er ved at arbejde sammen. Altså kommunen kan ikke klare det ene, virksomhederne, borgerne kan ikke klare det ene. Vi skal alle sammen arbejde sammen. Når du på et tidspunkt ikke længere skal være formand for Teknik- og Miljøudvalget i Svendborg Kommune, hvad håber du så på at kunne se tilbage på? Altså, hvad håber du på, at du har fået ændret?
Jeg håber på, at den klimahandlingsplan, vi nu har vedtaget, den er også gennemført, for det er jo desværre, det er nemt nok at vedtage. Det er simpelthen slankekur, ikke? Det er nemt nok at lægge det, holde den der. Nogenlunde der omkring. Og vi skal jo have sikret, at vi får naturgassen ud af opvarmningerne i alle huse, og vi får skabt alle de steder, hvor vi kan lave fælles løsninger, skal vi lave fælles løsninger. Men så skal vi også sørge for, at den energi, vi skal bruge, der er det med alt, det er jo et godt eksempel. Altså, det nytter ikke noget bare at købe et køleskab, der ikke bruger så meget strøm, men stadigvæk bruger den strøm, og vi skal have det fra vedvarende energi. Så vi skal også tage vores del ansvar omkring den vedvarende energi, at der skal være nogle solceller, der skal være nogle vindmøller, som supplerer det, der kommer ud fra havet. Det er endt med at komme til at handle rigtig meget om opvarmning af vores huse, og det er også meget naturligt i den situation, vi er i lige nu. Men en anden ting, der jo altså også presser på i forbindelse med klimakrisen, det er jo det her med altså beskyttelsen af havnen, og beskyttelsen af, at der så ikke kommer vand op i det hele. Ja. Og det er jo den anden del, kan man sige, som, at der er nogle klimaforandringer, som kommer også, selvom vi stopper med at udlede CO2 i morgen. Så vi skal jo have sikret hele vores havneområde, kan man sige, mod det stigende havvand, og også, at der kommer kraftigere regnskyl. Og det er vi jo fuld gang med at arbejde på, kan man sige. Første gang havde vi jo lagt en plan, hvor vi lukker af med nogle sluser på hver sin side af Frederikssøen. Vi kigger på det en gang til, er det den rigtige løsning? Men uanset hvad, så kommer vi til at lave løsninger, men vi skal helst undgå, at vi skal have en høj mur hele vejen rundt langs kanten af havnen. Så derfor kigger vi på, hvad er den rigtige løsning. Men det er nødvendigt, for ellers vil store dele af, kan man sige, det område, der ligger dernede, stå under vand, når der kommer de fremtidens endnu større stormfloder. Vi ved ikke, hvordan energipriserne ser ud om bare få måneder, men noget tyder på, at det vil være en rigtig god idé, at vi gør, hvad vi kan for at udnytte energien bedst muligt. Jeg ved, du her på Falderebet har et lille godt tip til alle os med fjernvarme. Ja, og det er, at vi har et kæmpe problem i Svendborg fjernvarme. Det er, at vi leder meget varmt vand frem, omkring 75 grader, og så kommer det 55 grader tilbage til Svendborg fjernvarme. Det betyder, at man kan næsten høre, normalt skal man sige, 55 grader, det er meget, meget varmt vand. Det er jo ikke noget, man kan tage bad i, det er 40 grader eller sådan noget. Så folk udnytter simpelthen ikke det vand, vi leder ud til dem. Det trækker ikke nok energi ud af den, og derved kan man sige, at vi kunne virkelig levere varme til mange flere, hvis folk trækker tilstrækkeligt meget energi ud af den. Og det handler for eksempel om, at det kan være en radiator, en lille bitte radiator, der sidder i en garderobe, hvor der er stort gennemtræk. Hvis man mærker ned for neden, der hvor varmen kan man sige, til sidst løber ud, hvis den stadigvæk er varm dernede, så er det jo fordi, det er jo sådan set en kortslutning, varmen løber lige igennem. Og det skal man have indstillet på sin radiator, men der er sådan en stille skrue ned i hjørnet, og så kan man skrue ned, sådan, så der ikke kan løbe så meget varme igennem. Så må nogle af de andre radiatorer i huset klare det. Og man kan faktisk få sådan en app, der hedder e-forsyning, taste sit kundenummer ind, og så kan man se, hvad er min, kan man sige, returtemperatur. Vi har fået vores returtemperatur ned under 30 grader, det bare hvis alle gjorde det, så ville den jo ikke være 55 grader i Svendborg fjernvarme. Man kan sige, at man betaler jo ikke egentlig som kunde for det, men det gør vi jo alle sammen, fordi når der bliver brugt meget mere, så går det ud over os alle sammen. Altså, hvis vi alle sammen gjorde det, så ville vores fjernvarmeregning falde, og vi ville kunne levere varme til betydeligt flere. Så det er noget, man alle sammen kan gøre, uden at det koster det store. Man skal tjekke sin radiator. Tak for det gode råd, og så jo altså held og lykke med resten af klimaugen, der blandt andet kulminerer med elektrisk dag på lørdag på SEF, og så jo altså klimapriserne, der bliver uddelt på kammerateriet nu her i overmorgen på fredag. Tusind tak, fordi du kom, og have en fortsat god klimauge. Jo, tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.